Så er jeg oppe igen. Vi kan hente 2 kasser mere. Det må lige stå der lige nu. De skal nok stå her. Jeg vil lige ind ad døren, fordi jeg vil gerne have den her jakke her, briller og sådan noget. Så der er kun 4 kasser tilbage dernede. Så der skal også være nogle kasser tilbage, så vi kan ikke bare proppe alle kasserne med dyner og alt det mærkeligt. Så der er 2 kasser mere med jakker og badehåndklæder. Jeg er så lidt at gå i seng-agtigt nu. Klokken er 4:15. Det blev en time tidligere mørkt, så det blev mørkt allerede klokken 5. Så man kan få sådan nogle lange, hyggelige aftener, sådan nogle helt vilde lange aftener. Klokken er kun 3:15 her. 3:15, hvis det bliver sådan lidt, der er et mørkt der klokken 5. Så er der så 7 timer til midnat. Så vi skifter det her. Vi tager en saltet sild her. Lige videre til næste dags billede også. De står der. Der er også mange, der er 8 nu. Man kan også købe nye kasser og skifte mod. Der er 8 tomme her. Jeg skal også lige lave 3-4 kasser mere. Tre kasser med tøj, det er jo den her side. Og det er så køkkenting, men du skal ikke den er ude for 3 meter linjen her. Godt med givet og rykke også. Jeg kan ikke komme ud af døren jo. Så den skal stå sådan der. Den der, jeg vil ikke flytte den der. Men der var kun plads til 3 her, for så skal være sådan et lille hulrum her. Til et bord og en stol. Så der kun stå 3 rækker her.
Så må der godt stå fire plastikkasser op på den her. Så lad os gå i seng. Jeg skal også lige have en idé, hvad jeg skal kigge alt det her igennem. Det gider jeg altså ikke begynde på det. Så kigge alle de der ting igennem der. Der var en lille smule mere plads, noget af den der. Så lige skift mine bukser her. Så kan vi gøre i morgen. Pakke 3 kasser tøjtænk. Men altså kun hvis det egner sig til en kasse. Så der er kun 4 kasser dernede. Der ligger nogle badehåndklæder der, så det kan i hvert fald komme ned. Der ligger også noget dyne og hovedpude, men det skal ikke for langt væk. Det er noget, jeg muligvis hurtigt skal bruge og så. Så jeg løber tør for cola på onsdag og torsdag, men det er bare ærgerligt. Så jeg har stadigvæk fleste af mine YouTube-penge tilbage i banken. Og der står lige sådan et rundt beløb gemt, som jeg gider at tage penge af. Så jeg vil sætte planter op. Jeg gør det mega langsomt, fordi jeg er træt hele tiden. Så en plant ud hver anden time nærmest kun. Fordi jeg er træt hele tiden. Så er level 135 om 200 kunder, det bliver den her dag. Hvis min computer ikke crasher der. Så lad os stoppe på dag så og gå i seng og hygge. Den er 10-4 der. Jeg mangler 200 kunder til level 135. Jeg startede den her video for 1 time og 10 minutter siden. Så lad os gå i seng.